بسم الله الرحمن الرحيم. على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله سبحانه وتعالى بلونه os alle sammen, der er samlet her i dag, og lette vejen til Jannah for os alle sammen. Og må Allah subhanahu wa ta'ala give os ilm, der gavner os både i den her dunya og i næste verden. Og den ilm, som vi praktiserer. Og med den her ilm kommer vi tættere på Allah subhanahu wa ta'ala. Og sammen må Allah subhanahu wa ta'ala give os ikhlas i vores undervisning og vores søgen af viden ved den Allah tabaraka wa ta'ala. Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, han fortsætter: man sarafa minha shay'an li ghayrillah, ham som tildeler det, yani ibadah, tilbedelse til nogle andre for uden Allah, er mushrik og kafir. Det har noget med den tidligere dars at gøre og have en relation til den tidligere lektion. Det er, at den eneste, der har ret til at blive tilbedt, det er Allah Jalla Jalala. Uden Allah subhanahu wa ta'ala, der er ingen, der har ret til at blive tilbedt. Hvis der er nogen, der tilbeder andre ud af Allah subhanahu wa ta'ala, så er det en alvorlig handling. Så der er ingen andre udover Allah, der har ret til at blive tilbedt. Hvad er tilbedelse? Hvad er ibad? Vi nævnte sidste gang, at Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, han siger, at ibad og tilbedelse, det er hvad? Alt det, som Allah subhanahu wa ta'ala, han elsker, og han er tilfreds med det. Om det er noget, man udtaler, eller handling fra hjertet, eller handling fra ens egen kropdel. Det kalder vi for hvad? Al-ibada, tilbedelse. Så tilbedelse, om det er med tungen, eller med hjertet, eller med ens egen lemmer, alle de her forskellige former for tilbedelse, det tilhører kun Allah Jalla Jalala. Og ham, som tildeler nogen af de her tilbedelser, nogen af de her ibadat til andre for uden Allah subhanahu wa ta'ala, vedkommende er mushrik og kafir. Hvad er bevis for vedkommende er mushrik og kafir? Det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran al-Karim: وَمَنْ يَدْعُوا مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخر لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Ham, som tilkalder andre ved siden af Allah, som han ikke har noget bevis om, hans regnskab ligger hos hans herre, og sandelig, dem som er kafirun, dem som er fornægter, de vil aldrig få succes. Så tilkalde andre, det er dem, som Allah subhanahu wa ta'ala siger i slutningen af den samme ayah, at det er dem, som er ikke succesrige, og det er dem, som er kafirin. Så tildel ibadah til andre for uden Allah, det er hvad? Ash-shirk. Og ash-shirk, hvad er shirks definition? Det er at tage nogen ved siden af Allah. At tilbede nogen ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. At ophøje nogen ved siden af Allah, ligesom man ophøjer Allah subhanahu wa ta'ala. Og sæt nogen ved Allah subhanahu wa ta'alas mage, eller Allah subhanahu wa ta'alas lige. Det her, det kalder vi for hvad? Shirk. فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادَ لَوَاءَ مَا لَوْ نُونَ مَاجَ til Allah subhanahu wa ta'ala wa antum ta'alamun. Lavær med at sidestille nogen ved Allah subhanahu wa ta'ala, mens I har viden omkring det. Og når man siger at sidestille nogen ved Allahs side, det betyder, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er alene, der har ret til at blive tilbedt. Og når man sidestiller nogen ved Allahs side, så siger man også, at vedkommende har også ret til at blive tilbedt. Na'udhu billah. Og det kan både være med ens handling,
eller ens udtalelse, alle de ting, som man sidestiller ved siden af Allah, og tilbeder andre ved siden af Allah, på hvilken som helst måde, det er hvad? Shirk. Og dem, som begår shirk, yani shirk akbar, den store form for shirk, uden tvivl, dem kalder vi for hvad? Mushrik og kafir. Enten kan det være åbenlyst kuffer, eller det kan være kæmpe kuffer. Og bevis for det, som sheikhen har nævnt, det er, وَمَنْ يَدْعُوا مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرًا. Ham, som tilkalder en anden ilah ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala, la burhana lahu. Han har ingen bevis omkring det. Yani, det er, at ingen, der har ret til at blive tilbedt for uden Allah. Hvis der er nogen, der prøver på at tilbede andre ved siden af Allah, vedkommende har ingen bevis over det, og omkring de her ting. Og der er ikke noget bevis over hans handling, eller hans udsagn, eller hvad nu han gør, for at sidestille vedkommende ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Det betyder ikke, at der er nogen, der har bevis omkring det. Nej, der er ingen beviser. Hverken Quran eller Sunna eller vores selvs udtalelser. Og man yad'u ma'a Allah ilahan akhar, ham som tilbeder en anden ilah ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. I den her aya, Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os vedkommendes hukm, innahu la yuflihul kafirun, at det er dem, som er ikke succesrige, det er dem, som er kafirun. Og shirk, som ulama, de har delt, shirk kan være forskellige former. Der er shirk, som vi kalder for dahir, åbenlyst shirk, som man kan se. Der er shirk khafi, shirk, som man ikke kan se. Der er shirk akbar og asghar, store form for shirk, lille form for shirk. Der er også nogle deler shirk i tre forskellige kategorier. Shirk akbar, shirk asghar, shirk khafi. Store, lille og det, som der er gemt. Og alle de her forskellige delinger af ordet shirk, det kommer an på, i hvilken sammenhæng og hvilken kontekst man taler omkring. Og for eksempel dem, som opdeler shirk i shirk zahir og khafi, eller man kalder også for jali eller khafi. Jali eller zahir, det er noget, som er åbenlyst, man kan se. Så hver eneste form for shirk, om det er zahir eller khafi, bliver også del i to kategorier. Det, som der er åbenlyst, og det, som der er gemt. Ikke også? Det, som der er åbenlyst, kan være noget, der er shirk akbar. Man kan se det, og det er shirk akbar. Det er stor form for shirk. Og shirk akbar, det er hvad? Det er mukhrij anil millah. Hvad mener vi, når vi siger mukhrij anil millah? At vedkommende kommer ud af islams folk. Og et eksempel på shirk al-zahir, eller shirk jali, som er shirk akbar. Hvad kan det være? For eksempel sujud til ghayrillah. En person, der laver sujud for uden Allah. Eller en, der slagter til andre for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Det her shirk, det er åbenlyst, fordi man kan se, at vedkommende er i gang med at begå shirk. Ikke også? Og shirk akbar, fordi det her, den her ibadah, den her tilbedelse, den tilhører kun Allah jalla jalala. Man må ikke lave den her form for ibadah til andre for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Det kalder vi for shirk akbar og jali og zahir. Og ligeledes kan vi også tage et eksempel på, for eksempel hvis der er nogen, der laver istighatha, laver dua til andre for uden Allah. Ikke også? Dua, det er en ibadah, som vi har talt omkring os tidligere. Og dua, når vi kalder det for ibadah, det kan kun tildeles Allah subhanahu wa ta'ala. Man kan kun tilbede Allah. Man kan ikke tilbede andre. Det er en handling, som er dahir. Det er en handling, som vi kan se. Og derfor så kalder vi det for shirk al-dahir, eller shirk al-jali. Og på grund af, at det her er en ibadah, tilbedelse, som kun tilhører Allah, så bliver det til shirk akbar. Som vedkommende, hvis han gør det med vilje,
så kommer han ud af islams fold. Og hvad er eksempel på shirk khafi? Yani shirk, som er gemt, man kan ikke se det, men det er også shirk akbar. Det kan være for eksempel shirk af munafiqin. Munafiqin, når de begår shirk, man kan ikke se deres shirk, fordi de yderst udvendigt viser dem selv som er værende muslimer, ikke også? Men indvendigt, så tror de ikke på det. Så laver de hvad? Shirk. Det er shirk akbar, men det er hvad? Khafi, det er gemt. Vi kan ikke se det. Hvis en munafik, han kommer her foran os, og siger, jeg er muslim, han beder sammen med os, men jeg kan ikke se på ham, at han er ikke muslim, vel? Man siger, at vedkommende er muslim, fordi man kan se hans handlinger åbenlyst. Men det, som han gemmer i sin hjerte, det er mellem ham og Allah. Det er det, som vi kalder for shirk al-khafi. Det er shirk, som er gemt. Men det er shirk akbar. Fordi iman, det er også en ibadah. Det er kun til Allah subhanahu wa ta'ala. Og shirk, som er åbenlyst, men shirk jali, men det er shirk asghar. Eller vi kalder det for en lille form for shirk. Men det er åbenlyst. Et eksempel på det, det kan være hvad? Det kan være en person, for eksempel, han svæver, laver qasm ved andres navn ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Ikke også? Det er dahil. Vi kan høre ham. Vi kan se ham, at han laver qasm. At han svæver. Men fordi at man må kun lave qasm ved Allahs navn. Man må ikke lave qasm ved andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Så derfor så begår han shirk, som er dahil, som er åbenlyst, som vi kan se, vi kan høre. Men det er shirk asghar. Og hvad angår shirk khafi, som er asghar, shirk, som er gemt, som vi ikke kan se, men det er en mindre form for shirk. Eksempel på det, det kan være riya. At man udfører en handling for at vise nogle andre. Det er en shirk, som er khafi, som er gemt. Vi kan ikke se den. Ikke også? Men det er en mindre form for shirk. Vedkommende, hvis han laver riya, han får synder for det, selvfølgelig. Men han kommer ikke ud af islam. Vel? For eksempel en, der er i gang med at lave salah. Når han ser en person, der kommer forbi, så vil han pynte på sin salah ekstra. Så folk skal sige, at han er en, mashallah, muttaqi bror. Ikke også? Så den her form for shirk, det er shirk, som vi kalder for khafi. Det er gemt. Det er kun ham og Allah ved, hvad han har nia i sit hjerte. Men det får ham ikke ud af islam. Derfor vi kalder det for shirk khafi, men det er hvad? Shirk asghar. Shirk akbar får en ud af islam. Og shirk asghar får vedkommende ikke ud af islam. Og shirk dahir eller jali, det er noget, vi kan se. Shirk khafi, det er noget, vi ikke kan se. Derfor, ulama, de deler shirk i forskellige former. Enten akbar, eller asghar, eller jali, eller khafi. Men det bedste, som vores ulama, de har fordelt shirk på, det er, at de siger, at shirk er tre former. Den ene, det er akbar, shirk asghar, og shirk khafi. Men alle de her former og fordelinger af shirk, men mening i sidste ende er det samme. Wallahu a'lam. Så shirk akbar, det er noget, som får en til at gå ud af islams fold, men shirk asghar, det er ikke noget, der får en til at komme ud af islams fold, men det er alligevel en syndig handling, som kræver, at man laver tauba for sin handling, som man har udført.
som jeg sagde til jer, at alle de her former og fordelinger af den her shirk, men betydningen i sidste ende er det præcis den samme. Og det som Sheikh rahimahullah han har sagt, hvor man sarafa min hashi'an li ghayrillah, ham som tildeler nogle af de her ibadat for andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, han er mushrik og kafir. Og det som man, han siger her, han mener, at mushrik og kafir, de her ibadat, de her tilbedelser, som er åbenlyst, hvis han begynder at gøre den for andre, så er han kafir. Og han mener med det, at vedkommende begår shirk akbar, som får ham ud af islams fold. Og det kan være hvad som helst, de alle eksempler, som vi har givet. For eksempel, at man tilkalder de døde i kraven, eller man kalder for nogle folk, der ikke er til stede, eller man har khauf, man har frygt. Vi kommer nok mere ind på, hvad betyder det, shirk i ens frygt. Eller man slagter for nogle andre, eller man svæver ved andres navn, eller man spørger andre døde omkring noget, som kun Allah subhanahu wa ta'ala kan give en. Alle de her ting, det er shirk. Om de her ibadat, de bliver udført med hjertet, eller med ens egen lemmer, hvis en person, han udfører dem, for andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, vedkommende er kafir. Men spørgsmålet er, som en af vores brødrene også stillede mig sidste gang, det er, at kan man kalde enhver person, der begår shirk akbar, for en kafir? En, der begår shirk akbar, er hver eneste person, der begår shirk akbar, er han kafir? Nej. Jeg vil sige, at der er delte holdninger blandt ulama. Ahmad al-Da'wa og ulama, de har ment to forskellige holdninger. Nogen siger, at hvis en person, han begår shirk akbar, så har han ingen undskyldning. Undskyldning i andre ord, som vi bruger i vores aqidah-term, det kalder vi for udhr bil-jahl. Udhr bil-jahl. Hvad betyder udhr bil-jahl? At man har en undskyldning for at være uviden. Spørgsmålet er, en der begår shirk akbar, er han undskyldt for sin uvidenhed? Der er, som jeg har sagt til jer, der er uenighed blandt vores ulama. Nogen mener, at en person, som begår shirk akbar, lige meget hvem det er, han har ingen undskyldning. Vedkommende bliver kafir og mushrik. Men der er nogle ulama, der mener nej, at der er en undskyldning for vedkommendes uvidenhed. Så der er noget, vi kalder for udhr bil-jahl. Så derfor må vi ikke kalde enhver person, der har begået shirk, for en kafir. Før man har kommet med et bevis eller modbevis til vedkommende. Men i stedet for at diskutere det her emne i dybde, fordi at vores formål det er ikke at gå i de her dybe uenigheder, men jeg vil sige til jer det som Sheikh Salih Uthaymin rahimahullah han har skrevet omkring udhr bil-jahl, undskyldning for uvidenhed omkring shirk akbar, hvor han rahimahullah han siger al-asl i virkeligheden det er at hver eneste person er undskyldt på grund af vedkommendes uvidenhed. Hvis vedkommende er uviden omkring en handling, så er han undskyldt. Ellers hvad er formålet med, at Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt de forskellige selvbud? Ellers mister vi formålet med, at Allah subhanahu wa ta'ala har sendt de forskellige anbiya og rusul og selvbud. De kom for at bevise folk omkring Allah og tawhid. Det er det her budskab, de kom med. Så hvis vi siger, at de har ingen undskyldning, så deres budskab har ingen betydning.
Og så skriver han også et sted, rahimahullah, at mange af fuqaha, mange ulama, de tager folks handlinger, hvis det er fiqhmæssig handling. Hvis det er en fiqhmæssig handling, så siger de, at han er undskyld på grund af hans uvidenhed. Så hvorfor kan vi ikke tage den her samme handling i vedkommendes aqida? Så Sheikh rahimahullah mener, at der er ingen forskel på, om det er en fiqh-mas'ala, eller det er en aqida-mas'ala. Så vedkommende er undskyldt på grund af sin uvidenhed. Og ligeledes skriver han også, at der er forskel på, om man siger, at noget, der er kufr, ja, der er forskel på, at når man siger, at noget, der er kufr, og man siger, at vedkommende er kafir. Hvad er forskel mellem de to ting? Hmm? Forskel det er, at en almindelig hukum, generelt set hukum, det er, at hvis vedkommende gør det her, vedkommende bliver kafir. Men hvis en bestemt person, vi siger, Mustafa fra gaden, han har begået det her ting, kan vi sige, at Mustafa, han er blevet kafir? Nej. Sheikh, han mener, at der er forskel på, at en, der en general hukum og en pacifik hukum. General hukum, det er, at hvis en person, han begår kufr eller shirk på grund af uvidenhed, så kalder vi, at det er kufr. Men at vedkommende kafir på grund af det, det kan vi ikke sige. Fordi han har undskyld på grund af uvidenhed. Så skriver han også, at det er det, som der er holdning blandt rigtig mange ulama. Og så har han også skrevet, at der er forskel på en person, der med vilje ikke søger viden, og en person, som er ami, en person, som er almindelig person, som ikke har mulighed for at søge viden. En person, der har mulighed for at søge viden, og med vilje ikke søger viden. Han er ikke undskyldt, fordi han har mulighed for det. Men en person, som ikke har mulighed for at søge viden, vedkommende er hvad? Er undskyldt. For eksempel en kvinde, vores mødre, ældre mødre, 70 år, 80 år, kan vi sige til dem, at I skal begynde at lære tawhid? Ja, I skal sidde sammen med os og lære det, som vi siger til jer. De vil sige til os, gå væk med jer. Ikke også? Men selvfølgelig, grundlæggende principper for tawhid skal være der. Men hvis de begår en handling, som ikke er samim al-iman, så er der en holdning, at de er undskyldt på grund af deres mangel på viden. Fordi de siger, okay, i vores landsby plejer vi altid at gøre sådan. Eller i vores by, eller i vores land, plejer vi altid at gøre sådan. Så hun stoler mere på den sheikh, som hun har hørt fra landsbyen, end hun stoler på os. Jeg tænker på, Allahu Akbar, min søn, jeg har født ham lige nu, og i dag er han kommet for at lære mig min din. Ikke også? Det er sådan, man bliver mødt, når man kommer til sin mor og siger til sin mor, at det her, det er ikke en god handling. Du skal ændre på det her. Er det ikke rigtigt? Og det skete også med store ulama. Imam Abu Hanifa, rahimahullah. Hans mor, hun sagde, at det er en rigtig historie. Imam Abu Hanifa, rahimahullah. Hans mor, hun sagde, at jeg vil gerne gå til den her alim for at få hans fatwa. Imam Abu Hanifa, han fortæller sin mor, at det er sådan og sådan. Så nej, nej, jeg vil ikke høre på dig. Jeg skal høre den her alim. Hvad gjorde Imam Abu Hanifa? Han tog sin mor til den her alim, så hun kunne høre den her fatwa. Og den her alim, han siger, subhanallah, du har Iraks imam her, og du er kommet for at spørge mig om mas'ala. Hvordan kan det være? Subhanallah, yani. Der kan man se, at ens egen mor har ikke den samme syn på barnet, som andre folk de har. Men sådan er
det er meget naturligt, fordi hun, han er født, hun har født ham, opvokset, og det ene, det andet, så der er ikke den, hvad hedder det, den forståelse for synden, som der er andre folk, der har, wallahu a'lam. Og Sheikh rahimahullah, han nævner, at der er talrige beviser, både fra Quran, sunna og udtalelser fra ulama, at den person, som begår shirk, vedkommende er undskyldt, indtil man kommer med et bevis til vedkommende. Hvor han nævner, at i Quran al-Karim har Allah subhanahu wa ta'ala sagt, hvad er det, kommet med nogle beviser, men inden det, så vil jeg også lige understrege, at Sheikh rahimahullah, han har også fordelt, at de folk, der ikke kender til, hvad hedder det, til din, de er undskyldt, det er to slags folk. Den ene slags, den ene person, det er den person, som ikke er muslim. En person, der ikke er muslim. Og vedkommende har aldrig hørt omkring islam. Vedkommende har aldrig hørt hvad? Omkring islam. Og han ved ikke, hvad det er. Og han tror på sin egen religion. I dhahiran, at den her person i den her verden ikke muslim. Fordi han tror ikke på al-islam. Men i akhira, det er mellem ham og Allah. At Allah subhanahu wa ta'ala, hvad han vil gøre med vedkommende. Den mest korrekte ting, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala vil tage test for vedkommende. Hvis han består den test, så vil han komme i Jannah. Hvis han ikke består den test, så vil han komme i Jahannam. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Den Rab, din her, han foruretter ingen. Så derfor, så den person, som ikke er muslim, har aldrig hørt omkring islam, om budskabet, så vedkommende har en undskyldning. Og den undskyldning i den her verden, bliver han set og betragt som ikke muslim. I akhira bliver han testet i forhold til den stærke holdning, som Ibn Qayyim og andre ulama, de har sagt, de har kommet med bevis omkring det. Den anden person, det er den person, som er muslim, som er mu'min. Men han har levet et liv, hvor han ikke har studeret islam, eller han er traditionel, han gør kun det, som han har hørt her og derfra, og han begår en handling, som går imod din. Han begår shirk. Hvad kan vi sige omkring den her person? Den her person er også undskyldt. Vi kalder vedkommende, for at vedkommende er stadig muslim, indtil vedkommende bliver overbevist, og der bliver kommet med beviser til ham, og han har mulighed for at høre sandheden. Så er han indtil det, er han undskyldt. Man kan ikke kalde vedkommende for mushrik eller kafir. Sheikh rahimahullah, han har nævnt rigtig mange beviser, både fra Quran, sunna og udtalelser fra ulama. Beviser fra Quran: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Vi vil ikke give adab eller straffe nogen som helst, indtil vi sender en sendebud. Det her, det er et bevis for, at alle personer, de er undskyldt. At Allah subhanahu wa ta'ala vil ikke straffe dem, før at der kommer en og fortæller dem, hvad det er rigtigt, hvad det er forkert. Hvad er tawhid, hvad er shirk. Og rusulam mubashirina wa mundirin li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt profeter og sendebud med bevis fra Allah subhanahu wa ta'ala. De kommer med gode nyheder, og de kommer med advarsler. Så efter profeterne har været hos dem, har de intet bevis imod Allah. Yani, de her profeter, de kommer med et bevis til de her folk. Så det beviser også,
at før det, så er de undskyldt. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ, at Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt til hver eneste folk en rasul, som kan fortælle dem om deres din. Alle de her ayat, de beviser, at folk, de er undskyldt, indtil de er blevet overbevist. Eller de er blevet, der kommer nogen beviser til. Og der er rigtig mange ayat. Og så er der også nogle af hadith, som Sheikh, han har nævnt. Det er for eksempel den hadith, som er blevet berettet af Abu Huraira radiyallahu anhu, hvor Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han siger, وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ, jeg svæver i vedkommendes navn, hvis, som har Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sjæl, لَا يَسْمَعُ بِي أَحَدٌ مِّنْ هَذِهِ الْأُمَّةِ, der vil ingen, der vil høre omkring mig fra den her umma, han mener fra umma til da'wa, yani de folk, der ikke er muslimer, om det er yehudi eller nasrani, thumma yamut, og derefter han dør, وَلَمْ يُؤْمِنْ بِي بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَّا كَانَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ, han ikke tror på det, som jeg er blevet nedsendt med, men han er fra ildens beboer. Yani, at den her hadith, den beviser, at de er ildens beboere først, når de har hørt omkring mig. Ikke også? Hvis de ikke har hørt omkring mig, så betyder den her, at de er ikke ildens beboere. Så er det samme ahkam, de kommer under den samme hukum, som er ahlul fitra, som jeg har lige nævnt, at de bliver stillet nogle spørgsmål, eller de bliver prøvet på yawm al-qiyamah. Wallahu a'lam. Og udover det, så er der nogle udtalelser fra ulama, for eksempel Ibn Qudama al-Maqdisi, han siger, at فإن كان ممن لا يعرف الوجوب كحديث الإسلام وناشي بغير دار الإسلام, for eksempel dem, som ikke kender til islam, for eksempel de, som lige er blevet muslimer eller nye muslimer, eller dem, som er opvokset i en ikke-islamisk land, eller langt væk fra byerne, lam yuhkam bi kufri, man må ikke lave hukum, at de er kuffar. Sheikh al-Islam al-Taymi rahimahullah, han har også nævnt i sin majmur al-fatawa, hvor han nævner, at inni daiman, ومن جالسني يعلم ذلك مني, jeg siger det altid, og ham, som kommer til min majalis, min forsamlinger, han ved de her ting. Min a'adam nasi nahyan, og jeg er den største, der advarer folk omkring, at man laver takfir til en bestemt person, at man siger til vedkommende, at han er kafir, og eller vedkommende er fasik, eller vedkommende er en, der er syndig. Og Sheikh rahimahullah, han har også skrevet nogle andre steder, at man kan ikke tilegne nogen som at værende kafir, før man har bevis før man har bevis vedkommende. Så siger han også, at kun du ved nu, at når man nu giver en selv for al-a'imma, jeg plejer at fortælle folk, at det, som der er blevet berettet af ulama og salaf, det er, at itlaq qawl bit takfir, det er generelt takfir, yani, som jeg sagde til jer før, at en person, der har udført en handling, så er det en kufferhandling. Ja? Men hvad angår at sige til en bestemt person, at han er kafir, det må man ikke gøre. لكن يجب التفريق بين الإطلاق والتعيين. Han skriver, at det er obligatorisk og vigtigt, at man skelner mellem at sige noget af kuffer og tilegne en person, at vedkommende er kafir. Og ligeledes har Sheikh også nævnt en udtalelse fra Sheikh Muhammad ibn Wahhab rahimahullah i Durar al-Saniyah, hvor han siger,
فأنا أكفر أما التكفير وأنكر التكفير بسونة أنا كافر فأنا أكفر من عرف دين الرسول يا سيئة إن بسونة كافر وأنا كن profetens din. Og derfor, derefter, når han har kendt den, derefter begynder han bande imod den, eller gå imod den, eller bekæmpe den. Og så skriver han på side 66, وَأَمَّا الْكُفْرُ وَالْبُهْدَانِ وَأَمَّا الْكَذِبُ وَالْبُهْدَانِ. Det er løgn, og det er noget, som folk har tilegnet mig, som ikke er korrekt, at jeg generelt set laver takfir på folk. Og jeg siger til den, at det er wajib at lave hijra til os. Og det, han siger, at alt det her, det er løgn, og det er en falsk anklage imod mig. فَإِذَا كُنَّ لَا نُكَفِّرُ مَنْ عَبَدَ الصَّنَمَ الَّذِي عَلَى قَبْرِ عَبْدِ الْقَادِرِ. Fordi jeg laver ikke engang takfir på den person, som tilbeder den idol, eller den status, som er på Abdul Qadir al-Jilani's grav, eller den idol, som er på Ahmad Badawi's grav, eller lignende, på grund af deres uvidenhed. Så Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab, rahimahullah, han siger, at de folk, der begår shirk åbenlyst, yani på grund af, at der er idol, hvor folk de tilbeder dem, på grund af deres uvidenhed, jeg laver ikke engang takfir på dem, på grund af, at de er uvidende. Så hvordan kunne jeg sige, at de her folk, de er kuffar. Men som sagt, at det her, det er en meget, hvad hedder det, diskuteret emne blandt ulama da'wah, og et emne, som kan tage en lang tid. Men det, som jeg hælder mest til, det er det, som Sheikh rahimahullah, han har nævnt, Sheikh Salih Uthaymi, rahimahullah, han har nævnt, at man er undskyldt indtil man er viden omkring selve emnet. Så man må gerne sige, at den her handling, for eksempel at tilbede graven, det er kuffer. Man må gerne sige, at istirahat, hvad angår at søge dua eller lignende til andre udover Allah, det er kuffer. Men en person, han gør det, så skal man vide, hvorfor han gør det. Om han har fået viden, eller han ikke har fået viden. Hvis han ikke har fået det at vide, så er han jahil. Så er han undskyld. Men hvis han har fået det at vide, så er han ikke jahil. Så kommer han under den hukm, som vi har nævnt, og så er han mushrik. Må Allah beskytte. Hvad er bevis for det, at ham, som begår de shirk, at han er kafir, og man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Ham, som tilkælder andre foruden Allah subhanahu wa ta'ala. At du'a, som vi har nævnt, før, det er to slags. Det er også du'a al-mas'ala, at man spørger Allah subhanahu wa ta'ala omkring noget, og du'a al-ibada. Begge former for du'a er inkluderet. Ham, som tilkalder andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, for innahu la yuflihul kafirun. Og Rasul sallallahu alayhi wa sallam har sagt, at du'a al-mukhul ibada. Du'a, det er kernen til tilbedelse. Og i en anden hadith, han har nævnt, at du'a huwa al-ibada. Du'a, selve du'a, det er ibada. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Yes, Rab, yes, her, han siger, at I skal lave du'a til mig, jeg skal nok lytte til jeres du'a. Og det her er bevis for, at hvis en person, han tilbedelse, eller tilbeder andre ved siden af Allah, med bevidsthed, vedkommende er mushrik og kafir. Efter Sheikh rahimahullah, han har nævnt den her hukum, så nævner han nogle beviser på de forskellige ibadat, forskellige former for tilbedelser. For eksempel khawf, at frygte, raja, håb, rahba, det er også en form for håb. Og rahba, det er en anden form for frygt, khushu', tawakkul, at sætte lid og slagte og nadr. Alle de her forskellige former for ibadat, han nævner den med deres beviser. Hvad angår beviser for de her ting, så har han nævnt to forskellige slags beviser. Den ene slags bevis, det er, at
Den her handling, den er ibadah. Den her handling, det er en tilbedelse. Det er den ene bevis. Og den anden form for bevis, han nævner, at det er en når han nævner omkring de her den ibadah, så nævner han også at man ikke må tildele den her bestemte form for ibadah til andre ud over Allah. For eksempel, hvor han nævner et bevis på, at den her handling, den ibadah, det er en ibadah. Det som vi har lige nævnt, hvor anna al-masajid lillah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, at masajid tilhører Allah, lad være med at tilkalde andre for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Det er ibadah. Det er en tilbedelse. Og bevis for, at det er tilbedelse, det er den her ayah. At man må ikke kalde, man må ikke lave dua til andre for uden Allah, fordi det er en ibadah. Og den anden, det er, at han nævner specifik handling og siger, at den her handling må ikke tilegnes andre for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvorfor har han gjort det her? Fordi Sheikh rahimahullah, han har nævnt forskellige former for beviser, så den person, som ikke bliver overbevist på grund af den ene form for bevis, kan se, at der er også andre former for beviser. Også for at understrege, at der er ikke kun én bevis omkring de her handlinger. Der er mange beviser. Og ikke kun mange beviser, men mange forskellige slags beviser. Det er derfor, Sheikh Rahimullah har nogle gange nævnt den ene form for bevis, og den andre gang har han nævnt nogle andre former for beviser. Så nævner han den allerførste ibadah, den allerførste tilbedelse, det er al-khawf. Hvad er khawf? Frygt. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Lad være med at frygte dem, men frygte mig alene, hvis I er mu'minin, hvis I er troende. Det her, det er bevis for, at frygt, man må kun frygte Allah. Man må ikke frygte andre, for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Og når Allah subhanahu wa ta'ala beordrer noget, når Allah han beordrer noget, så betyder det, at det er en tilbedelse. Fordi han vil gerne have, at vi skal udføre den. Og når han beordrer noget, så betyder det også, at det er noget, Allah subhanahu wa ta'ala er tilfreds med, når vi udfører det. Og præcis det, det er definitionen for hvad? For ibadah. For tilbedelse. Fordi det er noget, Allah subhanahu wa ta'ala, han kan lide. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَخَافُونِ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, og frygt mig alene, lad mig med frygt andre. Det er den anden form for bevis, hvis I er troende. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har lavet en sammenhæng mellem tro og frygt. Yani, man må kun frygte Allah, ikke også? Hvis man er troende, hvis man er mu'min, så frygter man kun, hvad? Allah subhanahu wa ta'ala. Det er han mener i den her ayah. Og den form for frygt, som er shirk, og den form for frygt, man tildeler Allah, det er frygt, som vi kalder khawf al-sir. Khawf al-sir. Hvad er sir? Sir, det er noget hemmeligt. Det er noget inderligt. Det er ikke enhver form for frygt, der er shirk, hvis man tildeler det fra andre. Det er kun khawf al-sir. Hvad er khawf al-sir? Det er, at man er bange for noget, at det her, den her person eller den her ting, den kan gøre mig noget ondt. Og det er kun Allah subhanahu wa ta'ala er egnet til at gøre. For eksempel, hvis jeg gør det her, hvis jeg går ind ad døren eller ind ad den her port, så bliver jeg syg. Eller hvis jeg gør den her sheikh for træd, så kommer der forbandelse. Så bliver jeg måske så får jeg en ulykke måske eller lignende. Så man
tror på, at de her ting, de kan give en lykke, eller de kan give en ulykke, eller de kan hjælpe en. Frygt for de her ting, det kalder vi for khawf as-sir. Den frygt, som er hemmeligt, som er kun, man må kun frygte Allah subhanahu wa ta'ala omkring de her ting. For eksempel, at hvis jeg, hvad hedder det, for eksempel, der er nogen, der går til nogle bestemte shuyukh, og de tror, at den her sheikh, hvis jeg gør det her, hvis jeg ikke kommer med blomster til hans grav, vil han blive sur på mig. Eller at der er nogen, der siger, hvis du ikke køber den her søde ting til den her sheikh, der er begravet i den her grav, så vil du ikke få succes i dit liv. Du vil være tabt. Og i alle de her ting, og så går man ind med den her khawf. For at komme med et eksempel, en af vores lærer, Sheikh Saleh, må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte ham, han kom med et eksempel, at han fortalte os en talib ilm. En talib ilm, han var sammen med en, en taxichauffør i en by, som hedder Donta. Det er en by, der er i Egypten, hvor Ahmed al-Badawi, I får garanteret rigtig mange beskeder rundt omkring, der bliver sendt, at Ahmed al-Badawi, han har drømt den her drøm, eller Ahmed al-Badawi, han har sagt det ene og det andet. Ham der Ahmed al-Badawi, han er begravet i Donta. Så de var i gang med køer gennem byen, så kom der en dreng, han sagde, at give mig noget at spise. Så den her talib ilm, han synes, det var synd for ham, han er fattig, han tog nogle penge og gav ham. Så sagde han, jeg sværger Badawis navn, giv mig mere. Så sagde han til ham, giv mig lige de der penge, som jeg har givet dig. Han troede, at han skulle give ham mere. Det er derfor, han ville gerne tage de små penge og give ham flere penge, fordi han har nævnt Badawis navn. Så hvad gjorde han? Han tog de her penge og lagde i sin lomme. Så taxichauffør så det der. Han sagde, Allahu Akbar, ustur, ustur, ya Rabbi, ustur. Allah beskytter os. Så hele vejen, den her taxichauffør, han var bange og frygtet. Han rystede i sin hænder, og han sagde ingenting. Han sagde, ustur, ustur. Når de kom til deres destination sikkert, så sagde han, hvad er det, du har gang i? Så sagde han, ved du, hvad du har gjort? Du har gjort, du har gjort ham fortræd. Fordi han har svedet i Badawis navn, og du har ikke givet ham penge. Åbenbart i Dondra, der tror de folk, at man skal give penge, når man har nævnt Badawis navn. Ellers kommer man for en ulykke. Så han sagde, at jeg har spurgt Ahmed Badawi hele tiden, ustur, ustur. Jeg var i gang med at spørge ham, at beskytte os. Astaghfirullah, yani. Så den her khawf, den her form for khawf, at hvem kan komme med en ulykke? Det er kun Allah. Hvis Allah har skrevet det til dig, så får du den. Der er ingen, der kan afværge den for dig. Men den khawf, som han havde for Badawi, det er den khawf, som er ibadah. Sådan en khawf må man kun have fra Allah. Man må ikke have den her khawf for andre, for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Det er den khawf, som vi kalder for khawf as-sir. Men eksempel bliver det mere let at forstå. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, كيف أخاف ما أشركتم ولا تخافوني أنكم أشركتم بالله. Hvordan skal jeg frygte dem, som I har begået shirk med, og I ikke frygter, at I har lavet shirk med Allah? Det er ligesom, præcis ligesom mushrikien plejer at gøre i gamle dage ved deres idoler. At de kom mad til dem, de tilbede dem, de gør det ene og det andet, og de troede, at de ville få gavn fra de her idoler og de her asnar, og de ville skade dem, hvis de ikke gør noget godt imod dem. Og det samme tidligere aqwam, tidligere folk, for eksempel Huds folk, de sagde også til Hud a.s., da han kom med en da'wa til dem, at tawhid, inna qulu illa a'taraka ba'du alihatina. Vi tror, at nogen af vores aliha, de her idoler, som vi tilbyder, har forbandet dig. Det er derfor, du er blevet
Majnun, som de sagde til Huda alayhi salam. At du er ramt af en ondskab fra de her idoler. Den her khauf, den her frygt, den må man kun have til Allah subhanahu wa ta'ala. Hvad angår andre former for khauf, det som der kan være, det er khauf at-tabi'i. Det er naturlig frygt. Yani, for eksempel, en naturlig frygt for, at man frygter, at ilden vil brænde mig. Ikke også? Og nogle folk, de frygter fra en hund, at den vil bide en. Det her kalder vi for en naturlig frygt. Man frygter fra, slangen vil bide en. Den her naturlige form for frygt, det er til, at der er ikke noget galt i det. Og den tredje form for frygt, det kalder vi for khawf al-muharram. Det er en frygt, som ikke er shirk, men det er haram at have den her frygt. Det er en frygt, som leder en til at miste eller forsømme en obligatorisk handling. Hvordan kan det være? Det er for eksempel, en person, han frygter sin kollega, hvis jeg begynder at bede foran dem, så vil de tro, at jeg er fundamentalist. Eller hvis jeg fortæller dem, at jeg faster i dag, så vil de tænke, okay, han er også blandt dem, så siger jeg bare, at jeg kan ikke spise i dag, fordi jeg har ondt i maven. Den her form for frygt, det er hvad? Det er haram. Fordi, det er en noget, som vi kalder for tasvil shaitan. Shaitan, han pynter for en. Nej, du skal ikke gøre foran dem. Du skal ikke gøre det her. Der er nogle gange, når man er ude at rejse, og man parkerer sin bil, og man vil gerne bede, så siger jeg, hvad er du gang med at lave? Nej, ikke her. Lad os finde en plads, gemt ind i skoven, og lad os bede der. Hvad vil folk sige til os? Hvad vil folk sige til jer? Alle de folk, der kører forbi, du vil måske aldrig møde dem i dit liv. Så man frygter mennesker, og man forsømmer sin fard. Den her form for frygt, det er ikke tilladt. Innama dhalikum shaitan yukhawwifu awliya'a. Det er shaitan, som prøver på at frygte hans egen venner. Og der er forsømmelse af en fard, så derfor er den her frygt, det er en haram form for frygt. Det her er de tre former for frygt, som er mest berømte. Det ene, det er frygt, som vi kalder for sir, khawf sir, og det er en ibadah, tilbedelse, at man tilbeder Allah ved at frygte ham, og man må ikke tildele den her frygt til andre udover Allah. Hvis man frygter andre udover Allah, så har man begået shirk. Og den anden form for frygt, det er den naturlige form for frygt, som ligger i menneskets natur. Og den tredje form for frygt, det er den frygt, som er haram, som får en til at forsømme sin egen faraj. Der er mange gange nogen, der mixer i de her forskellige former for frygt, og Allah subhanahu wa ta'ala beskytte. Og ting, som Sheikh han har nævnt, det er raja. Raja, det er håb. Bevis for, at håb, det er en ibadah. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Ham, som har håb i at møde Allah, han skal udføre gode gerninger, og han skal ikke begå shirk med at tilbede andre udover Allah subhanahu wa ta'ala. Raja, håb. Det er en handling, som man gør med hjertet. Man har håb i hjertet. Og raja, det kan godt være en naturlig form for håb, at man har håb i, at der er nogen, der har håb i, at jeg slutter min dars snart. Ikke også? Det er en naturlig form for håb. Ikke også? Den anden form for håb, som er i ibadah, det er en håb, som er kun Allah subhanahu wa ta'ala, som man kan kun håbe fra Allah subhanahu wa ta'ala. For eksempel, man kan håbe Jannah. Jannah, den ligger kun i Allahs hænder. Og eller man har håb i, at jeg bliver rask, og sundhed og rask,
det ligger i Allah subhanahu wa ta'ala's hænder. Selvfølgelig, der er nogle asbab, man udfører. Men man kan kun håbe Allah, at han skal gøre mig rask, hvis jeg er syg. Og den her form for håb, det er kun Allah, man kan håbe fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og man må ikke håbe den her håb fra andre ud af Allah subhanahu wa ta'ala. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, ham som har håb at møde Allah subhanahu wa ta'ala, han skal udføre en god gerning. Og han skal ikke lave shirk med Allahs ibadah. Så det betyder, at håb er en ibadah. Håb er en tilbedelse. Og den her tilbedelse må man ikke udføre til andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Og ham som har håb i at møde Allah, eller nogen siger at se Allah, så skal han udføre gode gerninger. Det næste punkt, som han har nævnt, det er at tawakkul. Hvad er tawakkul? At sætte lid. Sætte lid til Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Og have lid og tawakkul på Allah. Lid til Allah, hvis I er troende. Her igen, Allah subhanahu wa ta'ala, han har nævnt, at hvis I er troende. Han har nævnt iman, det er en del af hvad? Tawakkul. Og tawakkul også er en handling, som man udfører med hjertet. Det er ikke noget, man kan se. Og hvad er tawakkul? Tawakkul består af to ting. Den ene, det er, at man, man sætter lid, og det, som man har udført, man siger, at det er op til Allah subhanahu wa ta'ala. Og den anden, det er, at man ikke ser på de forskellige midler, som man har udført. Det vil sige, at når man har udført en handling, en middel, som er en del af tawakkul, så skal man sætte sin lid til Allah. For eksempel, det som jeg mener med det, for eksempel en person, som er syg, og han sætter sin lid til Allah, han laver tawakkul på Allah. Det vil sige, at tawakkul består af to ting. Den ene, det er, at jeg siger, at det er Allah, der giver mig shifa. Og plus, jeg tager en middel. Hvad er det? Medicin. Jeg går til lægen og får medicin. Men, jeg mener, at shifa kommer fra Allah og ikke fra medicin. Men jeg udfører den her middel. Det er to ting. Den ene, det er at udføre den her middel, men lad være med at tro på, at det her, den her handling, som jeg har udført, det er den, som kommer med en resultat. Resultatet vil komme fra Allah. Ikke også? Og sige, at tingene går tilbage til Allah. Men selvfølgelig, der er nogle ting, som man bliver nødt til at se på, før man kan lave tawakkul. For eksempel, den her sabab, som jeg har udført, den er korrekt. Og den er begået også korrekt. Og det ikke modstrider nogle andre ting. For eksempel, at jeg gerne vil til Aalborg, og jeg tager E45 til syd, og tawakkul ala Allah, vil jeg nå Aalborg? Nej. Ikke også? En person, som laver tawakkul på Allah. Rasul sallallahu alaihi wa sallam har fortalt os, kil wa tawakkul. Udfør middel, og så laver tawakkul. Se, det er op til Allah. Hvor mange folk laver tawakkul på Allah, de tror, at når de har udført asbab og de her midler, så har de lavet tawakkul. Og de tror på de her midler. For eksempel en person, han laver service på sin bil, skifter sin dæk, nu bliver det vinter snart, skifter til vinterdæk, så bilen ikke glider, og alle de her ting, så tænker han, jeg er vinterklar nu. Hold altså, tawakkul på min bil. Ja? Men han ved aldrig, at måske er der en fuld person, der kommer og kører ind i ham og dræber ham. Det er derfor, man kan ikke lave tawakkul på sin bil. Ja? Du har gjort alt for at beskytte dig. Men det er Allah, der ved bedst. Man udfører de her midler, men man sætter sin lid til Allah subhanahu wa ta'ala.
dem som person, som ikke laver udfører de her midler, han har problem med sin tawakkul. Og en person, som laver tawakkul, men har tawakkul på sine midler og ikke på Allah, han har også problem med sin tawhid. Vi kan sige på den måde også, at en person, som ikke udfører asbab, som ikke udfører fører de her midler, som Allah subhanahu wa ta'ala han har fortalt os, der er noget galt med hans hjern, ikke også? Og en person, der udfører de her asbab, men har tiltro til asbab, så han har problem med sin tawakkul. Det er derfor, vi siger, at tawakkul den indbærer begge ting. Både at man udfører asbab, men man sætter sin lid til Allah, og ikke til asbab. Så tawakkul, det er en ibadah, som bliver udført med hjertet. Og hvad er bevis for at tawakkul? Det er ibadah. Der er mange folk, der begynder at sige, at khalas, yani, nogle shiukh og sufier, de siger, at nogen til deres folk, hvis der kommer nogle problemer foran dig, så bare tænk på mig. Khalas. Alt din masaib, alt dine problemer, de vil gå væk. Ja? Den her person, hvad vil der ske? Hans tawakkul er ikke på Allah. Hans tawakkul er på sin sheikh. Det er ikke tilladt, det er shirk. Og hvad er bevis for at tawakkul? Det er ibadah. Wa ala Allahi fa tawakkalu. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at lave tawakkul kun på Allah. Lad være med at have tawakkul på jeres sheikh, jeres bil, jeres det ene, det andet. Wa ala Allah. Og have jeres tawakkul på kun Allah subhanahu wa ta'ala, hvis I er mu'minin, hvis I er troende. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har beordret os til at lave tawakkul. Det beviser, at tawakkul er en ibadah. Så ordre på noget, det beviser, at det er ibadah. Og det er en betingelse for ens iman at have tawakkul på Allah, fordi Allah subhanahu wa ta'ala han siger, hvis I er troende, så have tawakkul på Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er også en grammatisk formulering her, ikke også, hvor på arabisk, når man formulerer omvendt ordstilling, så har det en bestemt betydning. Så har det en betydning, at man må kun lave tawakkul på Allah. Yani, man understreger, at tawakkul tilhører kun på Allah. Wa ala Allahi fa tawakkal. Og på Allah lave tawakkul. Yani, det er omvendt ordstilling. I virkeligheden, på arabisk, man siger, fa tawakkalu ala Allah. Når Allah subhanahu wa ta'ala han laver omvendt ordstilling, så er det for at understrege den her handling, af hvor vigtigt det er. Det er meget vigtigt, at I har tawakkul kun på Allah. Ikke også? Og Allah subhanahu wa ta'ala han siger, ham som sætter lid til Allah, hvor man tawakkul Allah, for huwa hasbu. Han er nok for ham. Og ligeledes, rahba og khushu', det er også nogle ibadat, som tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum kanu yusari'una fil khirat, ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. الله سبحانه وتعالى نيونا اس ابريسا انبياء عليهم السلام او رسل ات ذا بلاديكا دي بلا فرغتي او ها هوب او دي ها خشوع. نو الله سبحانه وتعالى بريسا دي ها هلنيغا سا بتسودا دي ات نو الله سبحانه وتعالى كلي او دي عباده او رغبه دي بتسودا ان هوب فيكلي ستو هوب فور الله. Og rahba, virkelig stor frygt for Allah. Khushu', det betyder, at man udfører tingene stille og roligt. Med fuld koncentration. De her handlinger, det er også ibadat, som tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har nævnt den her handling til anbiya alaihimus salam, at de kanu lana khashi'in, at de plejer at være khushu' kun til os.
Og Allah subhanahu wa ta'ala har prist dem i deres handlinger, de her tre handlinger. Det betyder, at alle tre handlinger, det er noget, Allah subhanahu wa ta'ala kan lide. Det er derfor, han priser. Når Allah subhanahu wa ta'ala kan lide den, så betyder det, at det er ibadah. Det er hertil vi når i dag, ved Allah tabaraka wa ta'ala. Og næste gang vil vi afslutte den her kapitel. وصلى الله تبارك وتعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فعل التطوع غير لا جاب صدق إحساس وإحنا نحب الخير الخير ونقدم علينا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق إحساس.